Hvad lavede du? Meget store. Se en masse. Så tog jeg på og startede mig Spotter. Yeah, Marcos, do more. It's okay. Yeah, yeah. Sånn da. Spotter. Kvartlag. Kom så. Så var der en hvor der kom. Der er 31. Nej, det gjorde der ej. Altså, Hvor? What? Stop. Da. Spotter. Utkala da. Spotter. Hvor? Sole. Kom Ole. Hvor?